Og derfor vil jeg gerne sige velkommen først til Jørgen Christensen, der er direktør i Danske Kroer Hoteller. Helle Sørensen, direktør i Søger Aalborg. Og undskyld, så går I fra Visit Aalborg. Og Jens Havsted fra direktør i Visit Aarhus. Så har I lyst til at komme op og join mig her? Formatet for det næste tid, det er, at de her tre herrer og undertegnet, som også er på beden, vil hver især give 5 minutters lynhelikopter perspektiv på, hvad det er for nogle ting, der rører sig i de respektive organisationer. Og tilsammen skulle vi gerne give sådan et godt fingerpege om, hvad er det egentlig, der rykker lige nu, kan man sige, turismen i både destinationerne og også den brancheorganisation som Danske Kroer Hoteller. Og for min eget vedkommende vil vi fortælle lidt mere om, hvad det er for nogle aktiviteter, vi nu søsætter her ved årsskiftet, som det nok bliver. Men 5 minutter til hver, og så derefter har vi cirka en halv times tid, hvor det er en diskussion, hvor det er, at både håber, at de her vil prikke lidt til hinanden, og I må også meget gerne prikke til dem og stille nogle spørgsmål. Det er det, der er tanken. Men jeg vil høre, om ikke du vil lægge ud hen jo. Og give din 5 minutter. Du får også lige den her. Det vil jeg da gerne. Til at holde. Yes. Tak. Vi sidder ganske behageligt heroppe. Jeg ved ikke, hvordan det er med jer, men jeg håber også, I er klar. 5 minutter, det er ikke lang tid til at skal beskrive det, som vi har haft gang i, og som egentlig startede tilbage. Og det skal vi trykke videre om. Bare tryk en gang. Var det bedre? Ja. 5 minutter, det er ikke ret lang tid, når jeg skal beskrive, hvad det er, vi har haft gang i de sidste 4-5 år. Det startede egentlig med, at vi kigger lidt på os selv som en turistorganisation, en turismefremme virksomhed. Og jeg synes, der er en meget stor tendens til, at man rundt omkring på turistbyråer og turismefremme virksomheder intenst har forsøgt at sælge service i metermål. Når man spørger folk, hvad de har rundt og laver sådan en firma som os, så plejer jeg at svare at sige, her vi laver en masse kontakter, vi tager på en masse messer, vi møder en prøvende masse mennesker. Men når så man spørger om, hvad kom der egentlig konkret ud af det her, så bliver der meget stille. Og det allerværste, man faktisk kan spørge om, det er, fik du så nogle forretninger med hjem efter 4 dage i Ødeborg, eller 8 dage i Bergen, eller hvor man nu har tumlet rundt, og så bliver der endnu mere stille. Det fik også til tilbage i 2007 at sætte os ned og lave en vision for udviklingen af Visit Aalborg. På det tidspunkt, der hed vi Aalborg Turistbureau, så kan det næsten ikke blive mere kedeligt, men vi valgte så selvfølgelig også at skifte navn undervejs. Vores vision, den gik ud på, den rækker frem til 2012, og den gik ud på, at vi ønsker at skabe værdi. Vi ønsker at skabe værdi for vores samarbejdspartnere, vi ønsker at skabe værdi for de gæster, de turister, som vi har i vores by og vores område, og så ønsker vi også at skabe værdi for os selv. Og det sidste kan måske være en lille smule kontroversielt at sige, at vi ønsker også at skabe værdi for os selv. Det synes vi også, det er lykkedes, fordi vi er vokset ganske meget i løbet af de sidste 4-5 år. Men jo større, jo stærkere og jo mere professionelle og mere forretningsorienterede vi agerer som turismeorganisation, i endnu højere grad er vi jo faktisk i stand til at skabe værdi for vores samarbejdspartnere og for vores gæster. Så vi satte en masse initiativer i gang. Vi begyndte også at kalde os en DMO. Det var der også rigtig mange andre, der gjorde rundt omkring. Min påstand, det er, at halvdelen, eller mere end halvdelen af dem, der har gået ind på den her DMO-tanke, de har ikke rigtig haft styr på, hvad det egentlig var, der lå i det her. Det synes vi har, fordi vi som sagt har sat meget fokus på, at alt, hvad vi foretager, det prøver vi at holde op mod det filter, der siger, hvem skaber det her værdi for. Skaber det værdi for vores forretningssamarbejder, for turismeerhvervet i vores område, eller skaber det værdi for gæsterne? Og hvis ikke det gør det, så overvejer vi faktisk meget seriøst at lade være med at igangsætte det pågældende initiativ. Fordi det skal simpelthen skabe en værdi. Hvis man opfattes som seriøs partner, som turismefremmevirksomhed, så er man nødt til at anlægge en kommerciel og en meget forretningsorienteret linje. Ellers så går det simpelthen ikke. Det betyder, at vi har vokset. Vi har lanceret et partnerskabskoncept, bestående af forskellige moduler og forskellige pakker. I starten havde vi vældig travlt med at putte alverdens ting ind i det her, fordi vi var sådan lidt præget, som så mange andre i branchen, af, at der var varm luft i det her. Så vi stoppede alverdens ting og sagde ind i det her partnerkoncept. Hvis man skulle være basispartner eller businesspartner, der var ingen grænse for det, man kunne få. Og i løbet af de første par år, der erkendte vi også med os selv, at det var sådan nok lige knap nok, vi egentlig kunne levere varen på noget af det, som der hovedsageligt bestod af meget varm luft. Men heldigvis så sned der så også mange kommercielle aktiviteter ind i det her, og der sned sig mange initiativer ind, som faktisk blev taget rigtig godt imod i turisterhvervet. I løbet af de sidste 4 år, vi sidder lige nu og arbejder på den 5. version af vores partnerskab, som vi går ud og skal have solgt ind for 2012,
så har vi faktisk gjort det, vi har skarpskåret, vi har slæbet det. Sådan at vi i år faktisk, der består det af langt færre ting, end det som vi egentlig lagde fra land med, men det består af nogle meget, meget konkrete ting og sager og initiativer, tiltag, programmer og alt, hvad vi lægger ud, som erhvervslivet de har sagt, det er faktisk det, vi efterspørger. Så går vi rigtig, meget ud af at få informeret vores erhvervsliv. Vi går rigtig meget ud af at være i dialog med dem om, hvad det er, vi laver. Vi spørger dem utroligt tit, er det rigtigt det her, vi gør? Hvad retning er det, vi kører? Hvad er det, som I finder, der skaber værdi? Hvad vil I være med til at investere i? Og det giver faktisk, at de har fået en fantastisk tillid til det, vi går rundt og laver, og at de i meget stor udstrækning også er begyndt at bruge os som partner i form af, at hvis de sidder med nogle udviklingsproblemer eller nogle andre virksomhedsmæssige problemer, så er vi faktisk nået der til, at de også begynder at konsultere os med råd og vejledning om, hvordan griber vi det her an på vores hotel, i vores restaurant, i vores attraktion, eller hvad det nu er, det drejer sig om. Så alt i alt, så vil jeg sige, at nøgleordet det her, og nu tror jeg, at mine 5 minutter de er tæt på at være gået, det er simpelthen, at hvis man vil agere i det marked, som vi skal agere i, hvis vi skal arbejde med turisme, så skal vi i langt højere grad opfatte os selv som en virksomhed. Vi er ikke bare et turistbureau. I virkeligheden, så tror jeg kun, at 10% af det, vi går rundt og laver, det handler om regulær gammeldags turismeinformation, det er at drive turismevirksomhed og drive turistbureau. De resterende 90%, det handler om at skabe salgbare ydelser, skabe seriøs rådgivning, skabe markedsføringskampagner, skabe kontakter til folk, som kan bringe gæster til vores område i bunder. Det er det, der skaber værdi. Og som vi siger på Nordjysk, det eneste erhverv, de har respekt for, det er flæsk i sengene. Tak til dig, Helle. Så er næste levende billede. Jens Havstrup. Jamen, jeg må sige, jeg er jo meget det enige med Helle i meget det, han siger, så det bliver spændende, hvad der sker, når vi skal have debatten lidt senere. Men det, jeg har fået lov til at sige lidt om i dag på 7 minutter, det er lidt af de overvejelser, vi har gjort os, og det, vi tror, der sker ude i verden, som baggrund for, at vi per 1.9. valgte at lukke vores velkomstcenter i Aarhus og flytte, kan vi sige, til back-office, i stedet for at have byens bedste adresse. Jeg prøver at dele det lidt op i, og jeg vil egentlig stille et spørgsmål, I kan sidde og overveje, mens jeg taler videre, og som I måske bruger til spørgsmål. Hvis man nu ikke allerede havde etableret det, man kunne kalde byens bedste adresse, og kigget på, hvordan verden er skruet sammen i dag, hvordan, hvad det er for nogle målgrupper, vi arbejder med, hvad det er for en adfærd, vores gæster har, hvad det er for nogle redskaber, vi har til rådighed for at arbejde med information, og hvilke ressourcer, vi har til rådighed i vores organisation. Vil vores gæsteinformation så se ud, som den gør? Jo, man sidder og overvejer det. Jeg tror, svaret er nej. Noget af det, jeg tror, der kommer til at præge fremtiden på det her felt, hvad er det egentlig for nogle elementer, vi kommer til at arbejde med, og hvad er det, vi skal være meget opmærksom på? Det er jo det her med, hvem er det, vi gerne vil være noget for. Helle har allerede givet nogle bud i forhold til partnere. Hvis vi kigger på gæsterne, så må jeg sige, at i dag er det sådan, at langt de fleste af de beboere, jeg kender, langt de fleste af de velkomstcenter, jeg kender, og næsten enhver undersøgelse, jeg ser omkring det her emne, de fortæller, at vi på de fysiske steder, vi er med personlig betjening, der betjener vi mellem 1,5% og 2% af et områdes gæster. Hvis vi nu stiller os selv spørgsmålet, er de 98% mere interessant end de 2%? Ja. Samtidig så bruger vi formodentlig mellem 85% og 90% af vores ressourcer til gæsteinformation til at betjene de 2%. Det hænger heller ikke sammen. Så jeg tror, vi er nødt til alle sammen at gøre nogle overvejelser, og vi er ikke kommet i mål, vil jeg lige sige, i Aarhus indtil videre. Men vi er et stykke vejen, tror jeg. Jeg tror, noget af det, vi vil se omkring gæsteinformation og elementer i fremtidens gæsteinformation, det vil være noget, hvor vi er nødt til at tænke på, hvor tæt vi er på gæsten. Kan vi være tæt på, hvor gæsten tager sin beslutning om, hvad det er, han skal opleve, hvordan det er, han skal forbruge vores område? Forbrug er utrolig vigtigt. I mine øjne, vi er tilbage på, at vi skal skabe værdi. Gæsten skal omsætte noget, når han er der, ellers giver det ikke nogen mening. Vi skal ikke bare give ham information. Vi skal sørge for, at den information får dem til at købe. Og derfor skal vi hele tiden være tæt på hans beslutningsproces. Jeg tror, vi er nødt til at tænke i, at vi ikke bare skal arbejde generelt. Vi skal arbejde med de målgrupper, vi har i den enkelte destination. Og det betyder også, at vi ikke bare kan have sådan et eller andet system, der ligner hinanden alle steder. Vi er nødt til at tage udgangspunkt i, hvad for nogle gæster har vi i vores område.
hvad er det for en destination, vi egentlig er. Det er fuldstændig afgørende for, hvordan vi skal kommunikere med vores gæster, når de er der, og før de kommer. Jeg tror, at om vi vil det eller ej, på Kajen hen, det bliver meget mere digitalt end personligt. Der er lidt offline og online i det. Det kommer vi ikke udenom. Der er redskaber til det. Det vil være tåbeligt at bruge dem. Christian Hostel, har jeg 5 minutter? 2 minutter? Ja, det er han. Christian har stillet mig et andet spørgsmål. Hvad er det så for nogle forandringer, jeg mener, der ligger bag, at ved vores gæster, der ligger bag, at vi kan begynde at kigge på nogle andre løsninger? En række hurtige bud, og jeg tror ikke, at listen er udtømmende, den jeg har lavet. Men jeg ser meget om, at gæsten forventer at kunne få information fuldstændig tidsuafhængigt. Altså det der med åbningstider, det holder ikke helt. Det er jo ikke den måde, vi rejser på. Det er jo ikke den måde, vi får vores information på. Vi kommunikerer på alle sider af døgnet og forventer at kommunikere og forventer at få information. Hvornår skrev de sidste mail til går? Var det, der ikke gik fra arbejde, eller var det lidt senere? Vi er blevet meget mere tidsuafhængige af en hel masse ting. Jeg tror, vi vil se nogen, der betaler for information. Kig ud over salen igen. Hvor mange har købt en app for nylig? Har I betalt for relevant information? Måske, hvis vi kan sørge for at ordne det, så tror jeg også, nogen vil betale for det. Jeg tror, at vi vil opleve, at opdateret information er fuldstændig afgørende. Hvor mange af jer har tjekket den turistbrosyre, som I havde hugget et eller andet sted, den offline brosyre? Hvor mange af jer har tjekket, om det lige var rigtigt, hvad der stod på jeres computer eller på jeres smartphone? Vil have opdateret information, altså det giver nogle nye udfordringer. Steduafhængig information har jeg skrevet, altså vi vil have den information, vi har fået, den vil vi have med. Og så den sidste, som jeg synes er mindst lige så væsentligt, og det kommer det for at introducere Jørgen, jeg vidste ikke, hvordan jeg rækker for det. Men det er det her med pålidelig information og værdi for mig selv. Vi tror meget mere på noget, vi har fået fra andre. Hvis nogen er medlem af en loyalitetsklub, eller vi har et sted, hvor vi har fundet en vis loyalitet i forhold til, jamen så betyder det noget for os, og så er det det, vi vælger at gøre, eller vælger at bruge. Super. Tak skal du have. Jørgen? Tak for det. Skulle der være nogen, der ikke ved, hvem vi er, Dansk Kro Hoteller, så kan jeg fortælle, at vi er ikke en brancheorganisation, som Christian sagde, vi er en salgsorganisation, vi er en frivillig kæde. Vi er faktisk den største i Danmark med 100 medlemmer, 83 stjerner på Kro Hoteller og Slotte. Vi har alt i alt 5.000 værelser, vi skal sælge hver eneste dag. Og når man skal det, så skal man jo kigge lidt på, i hvert fald, hvordan kan man have nogle lojale kunder. Foreningen har eksisteret i 30 år i år, og har selvfølgelig forandret sig rigtig meget igennem de år. Og et af de fokusområder, vi har haft de sidste 6, 7, 8 år, det var et erhvervsmarked. Førhen var det et decideret ferieprodukt, som blev udbudt. Starten var, at vi havde massivt behov for at få nye gæster og kunder ind i butikken. Der har været omsætningstilbagegang hos rigtig mange af vores medlemmer. Der var kommet rigtig mange udenlandske kæder ind over landegrænserne til Danmark. Det vil sige, at vores medlemmer, som er individuelt ejet hoteller, var presset. Vi var nødt til at finde på noget andet. Så gjorde de en rigtig fornuftig, de ansatte mig. Og noget af det første, jeg kunne se, det var jo, at vi var slet ikke oppe i tiden med hensyn til rigtig mange ting. Men noget af det, vi ikke var, det var selvfølgelig, at vi ikke havde lojale gæster. Vi havde måske lojale gæster på feriemarkedet, det vi for mange, mange år siden introducerede noget, der kaldes Krocheck, som specielt de ældre mennesker godt kunne lide, og der var noget troværdighed i det. De vidste, hvad det kostede, inden de skulle afsted. Der kom ikke nogen overraskende regninger efterhånden, som man kom frem i sit ophold. Men det var ligesom, det var det eneste, der var. Når vi var på erhvervsmarkedet, så var alle individuelle. Der var ikke nogen fælles aftaler, der var ikke noget sammenhold, der var ikke noget, der kunne skabe noget loyalitet. Så med de to ting, sådan lige mente, at vi har behov for nye kunder og ny omsætning, og så også have behov for at fastholde vores kunder, så gik vi i gang med at kigge på, hvordan kunne vi gøre det, og hvordan kunne vi i givet fald skabe et loyalitetsprogram. Vi var også inde og kigge på en masse analyser, der er lavet omkring det at have loyalitetsprogrammer. Der er faktisk masser af loyalitetsprogrammer, der går rigtig, rigtig dårligt. Der koster udbyderne utrolig mange penge. Men det man ligesom sådan kunne se ud af de analyser, det var jo, at hvis man kan nøjes med at miste 5% af sine kunder i løbet af et år, så tjener man faktisk mellem 25
og 70% mere på bundlinjen, alt afhængig efter hvilken branche man er i. Det er ligesom sådan det, vi kunne se ud af de analyser, vi trak både fra udlandet og også eksisterende lojalitetsprogrammer hjemme i Danmark. Vi kigger også lidt på, hvorfor mister man kunder? Jamen, 68% ud af de analyser, vi kunne se, det mister man simpelthen fordi, at der har været en manglende kundeservice. Det har lidt med åbningstider at gøre. Hvornår kan man få fat i folk, man gerne vil booke det på? Mange af de store internationale kæder, de har callcenter, der sidder i, ja, for den sags skyld kan de sidde i Indien. Jeg skiftede lige en Apple-computer den anden dag fra min datter. Det var Apples callcenter i Irland, i Sydirland, og det var så en pige fra Bjerringbro, der sad og havde noget med det at gøre. Så det er fuldstændig ligegyldigt, hvor man er henne. Så manglende kundeservice, det er i hvert fald ret afgørende. 14%, det er gæster, som ikke fik, hvad de var blevet lovet, hvad de havde forventet. 9%, det er nogen, der har fundet en bedre pris. 4%, det er fordi, de ligesom ikke har behov længere. Og så 5%, de skifter simpelthen på grund af personlige relationer. Man kender en, som kender en, der kan skaffe en god pris eller et eller andet. Det var ligesom sådan det, vi havde som udgangspunkt, da vi skulle i gang med at kigge på, hvordan skulle vi bygge vores op. Så er der en anden ting også, som vi alle sammen ved, det er jo, at den billigste måde, man kan sælge til kunder på, det er til eksisterende kunder. De kender allerede produktet, de kender budskabet, de ved, hvad det er, de kan forvente. Det er noget nemmere at kommunikere med dem. Det var også noget med, at vi havde faktisk ikke noget kendskab til vores gæster. Da jeg kom til, der var der et system med klistermærker, som stort set alle kunne få. Uanset om de var loyale, eller om de kun havde én overnatning. De havde mange, mange overnatninger. Det kørte rundt, og kroerne konkurrerede med hinanden, og hotellerne konkurrerede med hinanden. Jamen, hvis du bor hos mig i stedet for hos ham der, så får du lige 10 ekstra klistermærker, og så har du faktisk en gratis overnatning. Og den skulle han så ikke have hos ham. Og så der var stor illoyalitet om hinanden. Vi kunne også se, at hver eneste uge, så kom der egentlig gæster, som er interesseret i at få et loyalitetsforhold til vores overnatningssteder. Så det var ligesom det, vi nåede til at gøre. Og på den måde kunne vi også få en dialog med vores gæster. Vi anede ikke, hvem de var. Det var kun det enkelte medlem, der vidste, hvorfor er det ligesom, at de boede hos dem. Vi vil gerne have en dialog med vores gæster, som sagt. Vi vil også gerne arbejde lidt langsigtet med salg. Hvis ikke man har nogle loyale kunder, så er man utrolig følsom på det, jeg nævnte før, med årsag til at miste, men faktisk også på prisen. Og vi kunne også ligesom se, at pris det er det nemmeste at konkurrere på. Har man et loyalitetsprogram, hvor der er indbygget nogle fordele, så er det sværere for en konkurrent og ligesom at kopiere det. Det tager længere tid, end det bliver gjort. Distributionskanalerne ændrer sig også i de her år. Det er noget, som vi alle sammen mærker, det er noget, jeg alle sammen ved. Internetportaler. Det sidste vi har set nu, det er, at en af de store internetportaler begynder at lave et loyalitetsprogram nu. Og det gør de kun for at stjæle vores kunder, for vores hotellers kunder, de andre hotellers kunder. Det er ikke for at skabe nye kunder, det er for at skabe deres egne kunder. Det der er omkring hele den måde, som der bliver booket i dag med internetportaler, er jo, at der er ikke rigtig indbygget en reason to go andet end pris. Det er jo ikke sådan, at der sidder en erhvervskunde nede i Hannover og siger, okay, nu har jeg set, nu skal holde en konference i Danmark, nu har vi set en rigtig god pris nede i, eller op i Sønderjylland, så køber vi derop. Og lige sådan på feriemarkedet. Reason to go, den skal alle turistdestinationer skabe, den skal Visit Danmark skabe, den skal hele den branding og markedsføring i Danmark, der kommer generelt set igen, den skal vi også være med til at skabe. Internetportalerne er jo nærmest fuldstændig ligeglade med, om man booker Litauen, eller man booker Aarhus, eller hvad man booker. Bare de får booking den vej igennem. Så vi er altså bare tvunget til at gøre noget for at holde fast i vores kunder. Hvad gør vi så? Vi laver aftaler med virksomheder, medarbejdere. Det er personligt kort, det vil sige, at vi skal have en e-mailadresse, ellers kan de ikke få et loyalitetsaftale med os. Vi giver heller ikke bonus, eller vi giver heller ikke, point. Vi giver rabat. Vi opsparer rabat, som virksomhederne kan bruge. Det er selvfølgelig også noget, som vi har lært af igennem de sidste 3-4 år. Alle virksomheder er utroligt fokuseret på omkostninger. Vi vil også gerne være troværdige, derfor prisgaranti. Det vil sige, at finder de priserne billigere andre steder, så går vi ind og retter prisen til. Og det er vi simpelthen tvunget til for at være en loyal samarbejdspartner, en troværdig samarbejdspartner. Man kan bruge rabatten på værelser og restauranter.
her i november kom med webshop, så man kan købe masser af andre varer. Prøv hele tiden på at skabe en masse ekstra værdier, som gør, at både den, der skal ud og overnatte derude, men også så en virksomhed synes, at der er noget at komme tilbage på, men også sådan, at virksomheden kan spare nogle penge. Fordi det er simpelthen udgangspunkt i det dag. Hvordan er det så gået? Jamen altså, på et tidspunkt havde vi 14.000 erhvervskunder bygget op igennem en 5-årig periode. Nu har vi lige ændret systemet lidt og fået luset en masse inaktive kunder ud af systemet, så vi er nede på 10.000 i dag. Men vi laver cirka et sted mellem 150 og 200 nye kort om ugen til nye lojalitetskunder. Samtidig så bliver vi kontaktet hver eneste uge af alle mulige forskellige organisationer, som gerne vil lave et lojalitetsprogram for deres gæster, hvor de så gerne vil have vores medlemmer med som en form for del af det der lojalitetsprogram. Der er ikke den bank, der er ikke den avis, jeg er ikke blevet kontaktet af de sidste halvandet år, som er i gang med at opbygge et lojalitetsprogram. Jelling Sparekasse, du hjælper med, er i gang med at lave en lojalitetsklub for deres gæster. Og det er simpelthen fordi, man er nødt til at lave og differentiere sig på noget, som kan skabe noget mere værdi. Til sidst vil jeg bare lige sige, at jeg har så også været så heldig, at vi i den tid, vi har været på lojalitetsmarkedet, har haft et lojalitetsprogram på tredoblet vores omsætning ud til medlemmer. Og vi lever af at skabe omsætning til vores medlemmer, og ikke at skabe værdi og ikke tjene penge. Vi skal helst generere omsætning, så det har været det positive ved det. Yes. 5,5 minutter. Tak skal du have. Ja, og jeg har sådan et privilegium med jeres sidste levende billede her i forhold til at fortælle lidt om, hvad det er, at vi skal lave her i det her partnerskab med Midtjysk Turisme. Og for 2 år siden, der bestilte Midtjysk Turisme, tror jeg, at det var der Jens stadig var med ordet, også i sig meget til at udarbejde en håndbog, der ligesom kunne være med til at hjælpe turistaktører med at opnå størst mulig synlighed på det internationale marked med ganske få ressourcer. Og resultatet, det blev den her bog, den digitale værktøjskasse. Og den er i dag blevet distribueret i 2.000 eksemplarer. 2.000 turistaktører har rekvireret bogen i løbet af de forgangne par år, og dermed blev det en ret stor succes. Det har medført, at rigtig mange i turistindustrien har taget skridtet i retning af en større forståelse af, hvad de digitale sociale medier kan bruges til i deres virksomheder. Men vi kan samtidig også se, at der er brug for en langt mere struktureret og koordineret indsats, hvis vi virkelig skal rykke turistererhvervet samlet set. Og det handler også om at gå videre end de rent praktiske færdigheder, fra sådan, skal man sige, bare at oprette en Facebook-side, til virkelig at få det her integreret som et mindset dybt ind i organisationen. Og have et meget større fokus på den strategiske digitale kommunikation, turistservice og produktudvikling. Dagens og morgendagens turister, som jeg også skal høre senere, de stiller ekstremt store krav til destinationer, informationer og interaktioner mellem gæst og vært, både før, under og efter opholdet. Og det er ikke mindst på grund af de nye forretningsgange, de digitale medier de medfører, det pres, de medfører. Man kan faktisk godt tale om, at der findes en helt slags ny spilleplade for alle i turistindustrien, og den her nye spilleregler. Og det er ikke kun, kan man sige, i turistindustrien, det gælder, som vi også skal høre senere i dag, fra mediebranchen og andre brancher. Det her, det er et generelt kan man sige, business klima for alle, at der simpelthen er nogle helt nye spilleregler på færre, og dem skal vi selvfølgelig lære. Det kræver udviklingen af helt nye kompetencer i turistindustrien. Det er nye roller, der skal defineres. Hvem er det, man skal ansætte? Hvem er det, man skal rekruttere? Hvad er det for nogle ting, de skal kunne? Og det er også helt nye måder at være leder på. Udfordringen det er, som vi ser det i hvert fald, at der stadig er en vis tilbageholdenhed i turistindustrien i forhold til at favne nogle af de her forandringer. I forhold til at anvende de her online kanaler og markedsføringsmuligheder. Og jeg er ligesom som Karin heller ikke, jeg er jo ikke sådan fuldstændig imod alt det der offline. Men der er helt klart nogle forrykninger og tendenser, som ikke bliver modsvaret af turisterhvervet i forhold til, hvor det er, gæsterne er henne. Og I kender jo alle sammen kataloget, flyeren, folderen, hæftet, brochuren, plakaten, magasinet osv. Alle sammen fysiske materialer, som hver især er stærke. Men vi skal finde ud af, hvad de tilsvarende ord er i den digitale sfære. Som led i bestræbelserne på at udvikle og udruste den midtjyske turistindustri, der har Midtjysk Turisme som sagt ind i deres samarbejde, der består af 4 aktiviteter overordnet set. Først og fremmest så har vi jo sådan hørt på vandrørene, hvad er det for nogle ønsker, der er, hvad er det for nogle behov og forventninger, der er hos jer derude.
Og der er et udtrykt ønske om mere viden og flere redskaber til at kunne anvende de digitale medier over sig. Vi går derfor i gang med at kortlægge, hvad er det for nogle online sociale medier, der er uvurderlige og nødvendige i en kommunikationsstrategisk satsning i turisterhvervet. Og vi ser også på, hvad der er for nogle internationale turistvirksomheder, der har haft held til at gøre det her. Også både med ganske få ressourcer, og lykkes med det også organisatorisk set. Og det er klart, den viden skal ud og arbejde hos jer. Der er også mange udtryk af et stort behov for mere indsigt i, hvordan man effektmåler på de her nye tiltag. Og det er i hvert fald også noget, som I har til fælles med alle andre brancher, for det er lidt den hellige gral. Hvordan effektmåler man på de her mange tiltag, der bliver sat i søen? Hvordan effektmåler man på sociale medier? Og vi prøver derfor at udvælge 4-5 af de effektmålingsværktøjer, der er sådan en state of the art lige nu, og sætter dem i spil i nogle testforløb i konkrete turistvirksomheder her i Region Midtjylland. Og de erfaringer bliver selvfølgelig også delt med alle, så I kan adoptere dem, kan man sige, og indarbejde dem. Som jeg nævnte tidligere, så er det nødvendigt at se på, hvad det er for nogle konsekvenser digitaliseringen den har for ledelsen i turismeorganisationer. For der er nogle forrykninger der. Det er også noget af det, som vi kommer ind på senere, om det her med ledelsesaspektet i det her ting. Og derfor vil vi gerne være til at støtte den her forandringsproces med nogle nye redskaber og nogle nye kompetencer. Og midlet det er, at vi etablerer en række erfaregrupper hen over året, som har 3-4 årlige møder, hvor vi samt vil være med til at facilitere dem, men selvfølgelig inviterer en masse spændende oplægsholdere ind, som har noget på hjertet og noget at bidrage med, som kan give ledelsen noget i turisterhvervet. Den sidste aktivitet, det er etableringen af et nyt tilrettet uddannelses- og kompetenceudviklingsforløb. Det er det digitale turisterakademi, der har kørt det sidste års tid. Og der er fokus blandt andet på community manager-rollen. Hvordan er det, man arbejder med community-tanken som DMO, som turistvirksomhed i det hele taget? Vi vil se på online indholdsdistribution, det er også det, man kalder for content marketing. Hvad er det for nogle relevante medieplatformer, man skal ud på? Både de nationale og de internationale. Faktisk så er der jo meget store forrykninger i forhold til, hvad det er for nogle sociale netværk, der er størst i de forskellige europæiske lande. Holland har et netværk, som er helt anderledes opbygget end Facebook. Det samme har Tyskland. Hvad er det for nogle nationale forskelle, der er? Fordi hvis vi skal kunne ramme dem, også annonceringsmæssigt, så bliver vi nødt til at forstå, hvor de er henne. Det er altafgørende. Og det er selvfølgelig noget af det, vi skal prøve at undervise i. Vi skal selvfølgelig også prøve at undervise i, hvad det er for nogle effektmålingsværktøjer, som sagt, som man kan bruge. Og hvad er det TripAdvisor og nogle af de her nye booking-platforme, hvad det betyder for industrien overordnet set. Så det er netop ikke, som jeg er inde på, kubber markedet fuldstændig. Så de fire områder, digitale strategier, effektmåling, digital ledelse og kompetenceudvikling. Det er sådan noget, der bliver kickstartet nu her ved årsskiftet. Og vi mener, at det tilsammen gerne skulle være et hjælpsomt skub ud på den her nye spilleplade med et lidt forståeligt sæt af opdaterede spilleregler i hånden. Og det håber vi meget kan lade sig gøre. Så det var mit lille indlæg, og så er ordet egentlig frit. Jeg vil sådan prøve at få jer involveret. Jeg vil meget gerne markere og bare lige sige, om I er, og så stille spørgsmål efterfølgende. Men først vil jeg lige prøve jer tre herrer her. Var der noget, der sådan specielt skurede i øret, eller I nævnte selv, at I var enige i flere af de ting, der blev sagt, men det er jo altid lidt sjovt, hvis der også er noget, man er uenig i. Så er der noget, der sådan, lige sådan, I tænkte, det der, det kan ikke helt indkende i en organisation? Jamen, jeg vil godt, altså... Jeg tror måske, vi... Jeg synes egentlig, der var en interessant problemstilling, som både du, som kommer lidt rundt om, og som Jørgen har været inde på. Jeg snakker lidt tilbage, så er jeg rolig. Men det her med internetportalerne, fordi det er jo sådan den nye... Det er en ny åbenbaring for mange, kan man se, fordi når vi arbejder med vores hjemmeside og alt muligt andet, så tænker vi meget over, hvordan er det nu, vi får de her bookingmaskiner med, og hvordan får vi sørge for, at vi har nogle produkter med på dem. Og så i virkeligheden, så siger I begge to, jeg tror ikke, du sagde det så tydeligt, men Jørgen siger, de er jo fuldstændig ligeglade med destinationen. De er ligeglade med, om de sælger Kroatien, eller om de sælger Danmark, eller om de sælger Aarhus, eller alt muligt andet. Så jeg tror, at vi har en kæmpe udfordring. Vi er nødt til at prøve at tage sammen med vores lokale partnere på en eller anden måde. Og det, jeg kunne egentlig godt stille spørgsmål, hvad gør I ved det? Altså, og egentlig også med din viden, hvad synes du, vi skal gøre ved det som destinationer og som, sammen med vores samarbejdspartnere? Fordi vi har da et behov for at sikre, at overnatningerne og kan man sige, og turene kommer til at gå til vores område.
Så jeg ved ikke. Jeg vil lige diskutere udfordringen lidt tydeligere. Jo, altså, jamen, udfordringen er jo, at, det er jo ikke svært at lave en hjemmeside, og man kan hyre nogle folk til at hjælpe sig om, hvordan man også får noget trafik ind på det, og, og man kan selvfølgelig også arbejde med sin, hvor mange booking man får igennem, og alt sådan, og alle de der ting, du kan måle på. Sådan noget. Det er du ligesom ikke rigtig styrer i dag, som man kunne i gamle dage, hvis man kigger på ferieturisme. Det er jo dine distributionskanaler. Det kan du så alligevel. Min indstilling er slet ikke, eller vores indstilling er slet ikke, at man ikke skal være på de der internetportaler. Det skal man. Man er tvunget til at arbejde med de der internetportaler. Så det vi gør konkret, det er, at vi forsøger at få et samarbejde med dem. Det er der nogen, der vil, og det er der nogen, der ikke vil. Nogle af dem siger, jamen vi vil ikke arbejde med kæder, vi vil helst arbejde direkte med individuelle overnatningssteder, fordi det er der selvfølgelig en baggrund til, så kan de presse det enkelte sted til at afgive en højere provision. Andre steder, der kan de se en fordel i at få 100 hoteller på en gang ind i systemet. Som destination, der kan man jo gøre det, at man laver et samarbejde, nok primært med sådan nogle som Expedia, og, som har lidt fokus på det. Og så lave noget destinationsmarkedsføring den vej igennem, og så få nogle produkter afsat den vej igennem. Men det jeg bare vil sådan ligesom sige, det er, at jeg synes, at de sidste 3-4-5 år har bare vist, at alle folk lægger alle æg i den samme kurv. Netop bare vi er på internetportalen, så er den sådan heldige grav for dig. Og det gør så også, at der er jo ikke mange af dine egne reservationer, der kommer den vej igennem til en højere distributionsomkostning. Så jeg mener, to ting er man nødt til at gøre, man skal arbejde sammen med dem, men man skal også arbejde med at få nogle loyale kunder, og så skabe noget synlighed andre steder. Fordi ellers er man så ufattelig følsom på de der kanaler. Vi kan bare se det på sommerhusområdet. Jeg ved ikke, om der er nogen for noget sol af, men det er jo klart, at de er lige pludselig blevet en international virksomhed, og de sælger jo altså sommerhus der, hvor gæsterne gerne vil hen, mere end nødvendigvis kun lige er. De vil også gerne vil lave markedsføring på vestkysten og andre steder, men de er primært skabt for at tjene penge til ejeren og shareholders af Novasol og dem, der så ejer det i USA, eller hvor det er. Og det er jo helt klart, det er sådan en destination, som Danmark er op imod. Det er, at de store spillere, de gider os kun, de kan tjene penge på os, og hvis vi selv kommer med nogle penge. Så det tror jeg bliver ret afgørende, at man også får arbejde på den på de indre linjer med at få noget loyalitet for dem, der så nogle gange har lyst til at komme på. Så den sidste ting, jeg lige vil nævne, det er lidt omkring det med digital eller print eller ej. Altså, jeg synes noget af det, der virkelig er super godt, det er jo, at alle går den digitale vej, fordi det er meget nemmere at effektmåle på. Det er også generelt set billigere. Det, der bare er virkelig farligt, synes jeg, det er, at man skal passe på, man ikke generaliserer. Altså, vi har oplevet, at vi har rigtig mange ældre gæster, som simpelthen er faldet fra i hele det her, i det her setup her. Bare sådan ting, som at vi lige pludselig ikke har de informationer i vores guide og andre. Jeg har skrevet noget mere, som vi havde før. Selvom jeg ved, at der er rigtig mange ældre mennesker, der stadigvæk bliver dygtigere til at gå på nettet og søge information og Google. Men det er bare ikke altid så nemt, som det lyder. Så booker jeg lige det og sådan noget. Vi ved jo alle sammen, at vi har søgt 400 gange på et eller andet, og der ikke har været plads. Og så ender vi med at tage telefonen til nogen og ringe til direkte sted. Så prøv på ikke kun at fokusere på det. Det må man så gøre på andre smarte måder, og nødvendigvis altid kun at printe 400 guider, der ligger forskellige steder. Det er lidt. Og så den sidste ting, jeg var på en konference i marts måned med 150 hotelkæder fra hele verden af i Amsterdam. Og alle kæmper med sociale medier, hvordan skal man få sociale medier til at blive en del af sin markedsføringsstrategi. Det er ikke så svært at få det ind og få det implementeret og sådan noget. Problemet er at få noget effekt ud af det. Man kan godt have en dialog, men man har svært ved at se, at der kommer reservationer og der kommer booking ud af det. Så man skal virkelig tænke sig rigtig godt om. Og det, jeg vil godt fortælle om lidt senere. Det har vi jo gjort sammen med jer. Så skal man have tænkt os lidt om, hvordan fanden kan vi bruge det her til noget. Og vi har ikke set endnu, at det har givet så meget som en eneste reservation. Vi har fået en masse dialog, men man skal tænke sig godt om omkring det med sociale medier, inden man lægger alt over. Men derfor er det også spændende at arbejde. Ja, tak for det. Jeg tænkte på dig, det var det med, at du er meget fokuseret på partnerskabsdelen. Og kunne du ikke prøve at sige, hvad karakteriserer det succesfulde partnerskab i jeres organisation? Hvornår det fungerer? Jo, men selvfølgelig er meget fokuseret på partnerskaber. Det er det, jeg skal snakke om i dag. Vi laver også alle mulige andre gode ting, men vi har valgt meget at sætte fokus på partnerskaber. Og det gør, at vi faktisk værdisætter de ydelser, som vi leverer. Det koster simpelthen noget at være partner hos os.
Det har så betydet, at vi rent faktisk har kunnet lave et samlet mix imellem vores indtægtsgrundlag i Sit Aalborg, der består af en tredjedel, det er kommunalt tilskud, en tredjedel kommer faktisk fra vores partnere, og en tredjedel kommer fra rent kommercielle forretninger, som vi går ud og laver produktioner og alt muligt andet. Og det er noget, som den offentlige forvaltning rigtig godt kan lide, at vi faktisk er i stand til at mere end fordoble det offentlige tilskud, som så er nogen, som også jo også er afhængige af. Men vi har simpelthen valgt at sætte værdi på tingene, for at, skal man sige, skabe en værdi i det, vi laver. Det er altså ikke mig, der sidder og laver den her. Måske skulle vi have partnerskab med en ny mikrofon på et tidspunkt. Men udover at vi indgår partnerskabsaftaler med turisterhvervet, og man simpelthen siger til dem, hvis du vil være partner hos os, så koster det et eller andet til gengæld, så kan du så også forvente at få nogle helt konkrete ydelser fra vores side. Du kan forvente at blive inviteret med på nogle initiativer, du kan forvente at få vores hjælp, eller vores rådgivning, eller vores service på forskellige områder. Så har vi også valgt at gå i samarbejde og i partnerskab med nogle aktører, som kan levere forretninger til vores område. For eksempel Aalborg Universitet, hvor vi helt unikt har skabt en samarbejdsaftale med universitetet omkring et partnerskab, der består i, at universitetet har simpelthen skrevet ind i deres strategi og i deres planlægning, og de tordner det ud over samtlige institutledermøder, at universitetet ønsker at tiltrække erhvervskonferencer og erhvervsaktiviteter til byen, og det skal ske i samarbejde med Visit Aalborg. Vi er så på den anden side i stand til at lave alle de bits i samarbejde med professorer og lektorer, så vi byder faktisk hver eneste år på langt over 100 internationale forskerkongresser over hele verden. Og vi vandt, jeg tror sidste år, der vandt vi 28 stykker til afholdelse i Aalborg. Og det er nogen, der er noget goddag i for at sige det på nordjysk, fordi så nogen, der kommer på erhvervskonference, de bruger penge, lige så snart de er drevet ud gennem svingdøren over i lufthavnen. En anden måde at lave partnerskab, det er også, at vi sammen med Aalborg Lufthavn bevidst jagter nye flyselskaber, som skal åbne ruter til vores område. Vi er meget bevidste om, at vi kan få gæster fra Norge, Sverige, fra Tyskland, fra Holland og fra Danmark. De kan alle sammen køre til vores område. Men hvis vi skal have nye gæster, så skal vi have nye partnerskaber med nye aktører, der kan flyve dem ind. Og derfor er vi utrolig aktive på at skabe nye partnerskaber på luftfartssiden. Vi har for nylig fået etableret en daglig afgang, to daglige afgange til Amsterdam. Og det er rigtig, rigtig betydningsfuldt for udviklingen af turismen i Aalborg, at vi lige pludselig får sådan en livlinje til en international hop i Europa, som, hvorfra gæsterne de kan flyve ind. Kan du sige en lille smule om, hvad det har konsekvenser for din organisation, altså medarbejderstaben osv., som du siger, 10%, var ikke det, du sagde? Jo, cirka 10% tager del i det, der hedder den traditionelle turistinformation. Og hvis man spørger folk ude på gaden, så siger de, hvad går man rundt og laver i sådan en organisation, som Visit Aalborg, så tror de jo, at det er turistbyrået, der er det vigtigste. Mens langt hovedparten af vores aktiviteter, det drejer sig om at arbejde kommercielt. Og det har i den grad løftet vores medarbejderstab. Vi er over 30 medarbejdere i dag, og det er så delt op på, folk arbejder i ferieturisme, de arbejder i erhvervsturisme, og de online arbejder i online og web. Fordi vi har faktisk også stort set som del af vores strategi skrottet alt, hvad der hedder trykte medier. Så det har virkelig løftet folk. Det har løftet mine kolleger i organisationen, fordi de føler, at de udretter noget. Føler, at de laver noget kommercielt. De føler, at de laver noget, som samarbejdspartneren de rent faktisk efterspørger. Og det har været en glæde at opleve, hvordan jeg hele tiden hører spørgsmål igen og igen, når vi sidder og holder interne møder, gående ud på, jamen, den idé, vi lige nu sidder og drøfter, vi skal udføre, er der nogen, der vil bruge den? Er der nogen, der vil betale penge for at få lov til at få adgang til den idé, som vi lige nu sidder og taler om, at vi skal føre ud i livet? Så man kan faktisk konstatere, at det også giver en nyde arbejdsglæde, det vil sige. Ja, det giver også et stort kompetenceløft, fordi man tvinger simpelthen sig selv ved, at man vokser ind i det her koncept til at tænke kommercielt og til at tænke forretningsorienteret. Ja. Vi kan ikke bare læne os tilbage og sige, vi må sørge for, at borgmesteren han giver os 200.000 mere næste år, ellers så kan vi ikke holde skuden kørende. Vi tænker i stedet for, hvordan kan vi tjene 1 million mere på at lave noget, som nogen de vil betale penge for. Ja, så den her værdipræmis er virkelig også meningsgivende, kan man sige. Absolut. Ja, interessant. Jens, kunne du ikke prøve at sige om, at det er en partnerskab, og det er jo heller ikke helt ukendt for jer, kan man sige. Altså, hvor rykker det hen der, kan man sige, i forhold til jer? Jamen jeg tror jeg er jo meget fuld af beundring over for det, de har gjort i Aalborg, og som de har gjort vedholdende over en meget lang årrække. Og på mange af de punkter, som Aalborg arbejder med partnerskaber, det er jo nogle af de samme præmisser, vi prøver at arbejde med i fremtiden i Aarhus også.
Det er sjovt, at vi ligner jo lidt hinanden som byer. Altså Aalborg er ikke så stor, ligger lidt længere væk fra alting. Men i forhold til nogle af de udfordringer, vi har, og nogle af de muligheder, vi har, der ligner vi jo hinanden. Altså når vi taler hele erhvervsturismefeltet, så kan man sige, at nogle af de ting, som Aalborg, eller som Helle har lavet med Universitetet i Aalborg, det er de samme ting, vi laver med Universitetet i Aarhus, fordi vi er nødt til at finde de mest relevante partnerskaber. Det er ikke nok bare at tænke i de traditionelle turismevirksomheder. Så det vi gør i Aarhus, det er også, vi tænker, jamen når vi har en opgave, eller vi har set en udfordring, hvem er det så, vi skal løse den sammen med? For jeg tror egentlig, det giver de aller bedste partnerskaber. Fordi så finder man jo ud af, hvad det er, der giver fælles værdi. Og det er den måde, vi prøver at tænke ind i vores partnerskaber i fremtiden. Altså vi tænker selvfølgelig alle de traditionelle turismevirksomheder, men vi tænker også en del af de erhvervsklynger, som vi arbejder med i Aarhus. Altså der, hvor Aarhus har sine erhvervsmæssige styrkepositioner, hvis der man er i gang med at opbygge en hel fødevareindustri, fordi vi rent faktisk har flest vidensarbejdspladser inden for fødevareområdet i hele Danmark. De ligger rent faktisk i Aarhus. Og der er det klart, at der har vi en erhvervsmæssig styrkeposition, hvor vi kan arbejde med erhvervskonferencer, men det kan vi kun, hvis vi er partnerskaber med dem, der udvikler den erhvervsmæssige styrkeposition også. Det vil sige med de virksomheder, det kan være Foodpark, Science Park osv. Så vi tænker meget i, hvor er det, vi finder de rigtige partnere til det, vi gør. Og man kan sige, vi er formodentlig ikke lovet, at når vi tænker sådan lidt i ferieturismen, så tror jeg på mange måder, at der har vi stået lidt stille, fordi vi har sådan bare, kan man sige, arbejdet meget traditionelt, fordi det er det, der har været bundet op på, kan man sige, den traditionelle turistbyrådrift også. Og der tror jeg altså også, at vi er nødt til at tænke meget, meget mere på tværs. Hvem er det i øvrigt, det skaber værdi for, udover nogle hotelsenge, udover nogle attraktioner? Hvem er det egentlig, det skaber værdi for, at vi arbejder med ferieturisme? Og der kunne man sige, at hvis vi i Danmark, eller jeg ønsker, vi kunne det i Aarhus, var i stand til at opbygge nogle vidensarbejdspladser inden for oplevelser og alt muligt andet, altså at vi prøvede at tænke mere ind i det, hvordan kan vi skabe nye arbejdspladser ved, at vi rent faktisk er det sted, hvor man udvikler nye oplevelser, som vi også afprøver i vores turismeindustri. Så tror jeg, at vi kunne tænke sådan meget mere i værdi, og det skal vi finde nogle partner til også. Jeg ved ikke, om det var... Ja, fint. Nu vil jeg meget gerne byde ind, og det er jo nu, vi har muligheden for os virkelig sådan at riste nogle af de her, kan man sige, det er ord. Hvis der er nogen, der har nogle lidt nogle kritiske spørgsmål, og man kan sige, der sker også nogle kontroversielle eller små kontroversielle ting i de her år. Altså det at lukke et kontor, ved jeg i hvert fald, er der mange, der sådan har undret sig over. Er der nogen af jer, der har sådan lyst til at bruge og lige at udfri det lidt omkring det? Jamen det var egentlig et spørgsmål til dig, Jens, i forhold til den beslutning, I har taget omkring bureauet. Og du siger selv, at vi fremadrettet kan forvente, at gæsterne vil serviceres 24-7. Og så er mit spørgsmål så, hvilke overvejelser har I gjort jer i den retning? Altså man kan sige, man kan selvfølgelig altid gå på nettet eller noget, men hvis man nu som gæst har et akut spørgsmål, er det så sådan, I har tænkt at lave en 24-7 vagtplan, så man hele tiden er online som medarbejder, eller hvordan? Nej. Jamen, jeg vil ikke svare på det spørgsmål, men vi har gjort lidt det samme som Jens. Vi flyttede først i 4. til et nyt spændende oplevelsescenter lige midt i Aalborg, der hedder Nordkraft. Og vi flyttede på 13. etage. Det kan god mening, fordi der samlede vi 90% af medarbejderne. Det er alle dem, der sidder og arbejder med salg og markedsføring og kampagner og partnerskaber og alt det her løg. Og vi har aldrig fået så mange skældud, som da vi flyttede vores turistinformation fra Østerågade nummer 8. Men hvem er det, der har skilt os ud? Det er byens pensionister. Og jeg er nødt til at sige, de er altså ikke i vores målgruppe. Det er de ikke. Fordi de får søster Laura på besøg fra Sydlolland eller et eller andet sted. Jamen, de skal nok finde ud af, de burde da være det første til at vide, hvor Nordkraft det ligger i Aalborg. Så det er altså ikke vores kunder. Vi skal nødt til at tænke på, hvem er vores virkelige kunder, og hvem er det, vi vil skabe værdi for.
Er det en flok lallende pensionister, som tror, de kan købe buskort og alt muligt andet halløj på vores turistinformation? Eller er det de rigtige gæster? I 2007, der var vi involveret i en kommunesammenlægning, som så mange af andre var. Og vi blev fusioneret heldigvis med tre små kommuner, så der var ikke så meget tvivl om, hvor lavkagen den skulle skæres hen. Men vi fandt jo ud af, at 90% af det, de rendte rundt og lavede, og det kan jeg roligt sige, for vi har lukket dem sidenhen, ude i Nibe, det var jo goddøde med, at de havde kataloger fra Gislevrejser og Spisrejser, og jeg ved ikke hvad. Og så spørger jeg bare, hvad er lige vores primære formål? Er det at sende danskere ud af landet, eller er det at få nogen til at komme dertil? Tak, Helge. Men det er lidt de samme, men jeg vil sige, nogle af de reaktioner, vi har fået også i forhold til den lukning, vi har gjort. Og det er jo de samme overvejelser, vi er nødt til at gøre os. Og igen, når jeg siger, at gæsterne er tidsuafhængige, så skal vi kigge på, hvad er det for nogle gæster, vi har. Det vil sige, at når Helge eller vi har nogle konferencegæster, hvornår er det, de har tid til at få information? Det er jo ikke i de normale åbningstider, for der sidder de jo inde i mødelokalerne. Men til gengæld mellem 5 og 7, når de har tid til at gøre noget, og hvor de skal finde ud af, hvad skal de bruge 2 timer til, eller hvad skal vi i morgen tidlig inden til vores konference, det er jo der, det er interessant. Og dem sige, jo tættere vi kan komme på dem med information, jo tættere vi kan komme ud, hvor de skal, kan man sige, træffe beslutning om, hvad det er, de skal lave de næste par timer. Og det er faktisk ude i hotelreceptionen. Det vil sige, det er der, vi skal være. Om det så er med digitale redskaber og skærme, om det er fordi, vi er blevet bedre til at give noget mere kompetence omkring byen, fortælle receptionisterne og anden frontpersonale, hvad det er, de skal. Der er masser af muligheder, men vi er bare nødt til hele tiden at tænke i, hvem er det, vi gerne vil kommunikere med? Hvem er det, vi gerne vil fortælle noget? Fordi det der med at bare stå og vente på, at der kommer tilfældige mennesker ind ad døren, det er altså passé. Det bliver nødt til at sige, det tror jeg, det er. Men lige fanden, at du sagde også tidligt i oplæg, Jens, det her med, at vi skal lære gæsterne bedre at kende. Og det gælder egentlig for alle sammen, vi skal starte med dig, Jørgen. Altså det med at lære gæsterne at kende i danske sprog hoteller, altså det er jo også en del af den her professionalisering af erhvervet, som jeg ser det. Det er at komme tæt på målgruppen og konstant være helt tæt på og forstå, hvad det egentlig er, de trigger på. Hvad gør I? Altså hvordan bruger I analyseredskab og metoder og så videre? Hvad gør I der? Jamen, du er fuldstændig ret. Det er alt afgørende, og det er det jo 2 årsager. For det første, fordi at der er en ufattelig konkurrence inden for det erhverv, vi har her. Der findes jo stort set ikke et område, hvor der er så mange overnatningsmuligheder, så mange købemuligheder, som der er inden for turismen. Jeg undrer mig tit over, når man hører kloge folk udtale sig omkring dansk turisme og siger, at der er mangel på produkter. Der skal produktudvikles. Altså jeg kan bare se i min organisation, det er helt ufatteligt, så mange produkter, vi har på hylderne. Vi har skiftet Google-system 1. januar. Vi har lagt 1200 forskellige produkter ind på hylderne, og det er altså ikke bare et enkeltværelse i en nat og et enkeltværelse i 2 nætter. Det er simpelthen alle mulige forskellige pakkeløsninger med alle mulige forskellige indhold. Så det er altafgørende, at man kan skabe noget loyalitet, og man kan skabe noget dialog med sine kunder. Altså vi laver selvfølgelig mailklubber, ligesom alle andre gør, for vi håber på, at de vender tilbage, og om man først har været et sted, så vil man gerne et andet sted. Vi har jo selvfølgelig den fordel, at vi er spredt over hele Danmark, så vi kan ligesom sælge et strandhotel, et wellnesshotel, en lille kro, et byhotel, og hvad er næsten, og nu har vi fået for slottet og herregård med på 1. januar, så der er mange muligheder. Men noget af det, jeg synes, der er vigtigt i det her, det er jo det der at fokusere på, hvem er det, man skal leve af, hvem er det, man har mulighed for at få til at komme og besøge sig. Og der synes jeg, det er super godt at høre, og det er rigtigt, og det er også på tide, vil jeg sige, at turistservicebranchen begynder at fokusere på, hvordan er det de her midler, man har til rådighed, og de her samarbejdspartner, man gerne vil have til at støtte op omkring, hvordan er det, at vi gør det bedst. For 13 år siden var jeg ansat i Wonderful Copenhagen, og der startede man med hele tankegangen i Danmark med at lave et specielt koncept, der hedder Meeting Place, som skulle bearbejde erhvervsturismen. Og det var ikke fordi, man ikke havde bearbejdet erhvervsturismen før, man ville bare have nogle flere partner på banen, man ville have nogle flere midler, så man kunne gøre en større forskel, og så var man nødt til at lave partnerskab. Og det har man sådan set fortsat lige siden dengang, og man har startet med det i Visit Danmark også nu i den nye ting, og man har også begyndt at fokusere på nogle af de ting, som man har en chance for at kunne gøre noget ved, og ikke lyt til det, som Jens han siger, hvad Helge siger, hvad alle mulige andre i ens bagland nødvendigvis synes, det skal. Altså jeg har 100 chefer, som alle sammen er gift.
Det vil sige, at jeg har 200 chefer, som alle sammen har en holdning til, hvordan danske hoteller det skal drives. Så hvis ikke vi fokuserer i bestyrelsen og jeg og de andre mennesker, der sidder omkring det, så for det første bliver vi fuldstændig rundt os, og for det andet så får vi ikke succes med noget af det. Så det synes jeg, det er måden. Og jeg vil også sige, hvis erhvervslivet skal arbejde sammen med jer derude, så skal I også fokusere, og så skal I også ligesom koncentrere om dem, som kan være med til at drive en destination. Jeg synes, det er godt, at man begynder at koncentrere sig i destinationer også nu. Fordi førhen har der været alt for meget spildt på kommunegrænser og andre steder, som turisten jo dybt set er ligeglad med. Ja. Og så vil jeg sige, at vores medlemmer er jo omvandrende turistbureauer i forvejen. Dem kan I bruge, dem de vil rigtig gerne. Jeg kan nævne nogle af vores steder, som nødvendigvis ikke lige har det mest renoverede og tjekkede værelser, men det går dem super, super godt. Af den ene årsag, at de slår gæsterne ihjel med service og kærlighed, når de kommer der, og de ved alt. Gå hen til morgenbordet og spørg dem, hvor skal du hen i dag? Jamen, vi har tænkt os at køre derover og derover. Så skal de prøve at køre den der, fordi de kan det og sådan noget. Så jo mere I får læse ud på dem, jo bedre bliver det for turisterne, og jo mere flere produkter får de også solgt. Det er noget, du ikke skal også kun lojalitet, at stå vel med kærlighed. Men det kan godt være en form for lojalitet, jo. Det skal du selvfølgelig passe lidt på. Nu kan jeg ikke, altså det her med at komme tæt på gæsten, kan man sige, fordi 1200 produkter, det lyder jo også af enormt mange, tænker jeg, og jeg tænker, nogle af dem, de må virkelig også ramme meget, meget forbi i forhold til, hvad behovet er i markedet. Kan du genkende noget af det, at der ikke er mange på produkter, og hvordan kommer I tættere på gæsten i det, I arbejder? Jeg vil sige, det lyder som en rigtig god idé at slå gæsten ihjel, fordi så bliver det da på matriklen resten af året. Det er jo en ordentlig gang. Men det var det med, at Jørgen siger, at det handler om at identificere produkterne. Vi er sådan så småt begyndt at tænke lidt på, hvad skal nu afløse vores vision 2012? Fordi det er jo lige om lidt. Vi er sådan begyndt at tage lidt hul på at sige, hvad er det, der skal føre os et skridt længere frem, for eksempel frem til 2016? Og jeg er selvfølgelig ikke mig for at sige det her, men Jens han lytter, fordi han kopierer alt, hvad vi laver i Aalborg. Men vi forsøger faktisk at tænke lidt under en overskrift, der hedder Creative Business. Og ordet creative skal så egentlig prøve at dække lidt over, at vi skal finde de produkter frem, som vi har. Jeg har tit undret mig over, når jeg ser turismebrosyrer fra Nordjylland, så er der altid skyfri, blå himmel, solen skinner, stor, hvid, bred sandstrand, glade børn og det hele. Hvor tit er det lige, at solen den rent faktisk skinner i Danmark? Hvorfor laver vi ikke brosyrer med billeder af gråvejr eller regnvejr? Så det handler om, at vi i fremtiden skal prøve at finde de produkter frem, som vi kan sælge, og som vi rent faktisk, de findes der, de er der. Der kommer ikke en eller anden multimillionær og smasker tre feriecenter ned i Nordjylland, fordi nu synes han skal redde nordisk turisme. Det skal vi selv gøre, og det skal vi gøre ved at finde de rette produkter frem. Og så skal vi under overskriften business, så skal vi kommercialisere den, så skal vi gøre op, hvem kan vi sælge det her til, kan vi drive en forretning på og få det her spredt ud over verden i nogle seriøse partnerskaber med dem, der leverer produkterne. Regnværsbilleder, Jens, er det noget for... Og så er jeg jo også glad for, at du kalder os DMO'er og ikke dinosaurer. Ja. Hvad siger du, Jens? Er det regnværsbilleder, der skal sælge Aarhus? Nej, de skal sælge Aalborg, jo. Ja. Altså, nej. Jamen, jeg tror, at vi må vende os til, at det understøtter egentlig bare det, Jørgen og Helge har sagt. Vi må vende os til, at der er nogle typer gæster, som vi gerne vil gøre rigtig meget for. Altså de gæster, der virkelig giver værdi i vores destinationer, eller som giver værdi i vores kæder. Det er der, vi primært sætter ressourcerne ind. Og så er det rigtigt, at der er faktisk også nogle andre gæster. Vi skal bare passe på, at det ikke er der, vi kommer til at bruge alt krudtet. Og det vil sige, at hvis Helge ved, han, eller vi i Aarhus ved, jamen vi har noget på erhvervsturisme. Vi har nogle krydstogtgæster, som vi gerne vil gøre noget særligt for. Vi har nogle gæster, som kommer ind fra, måske fra Djursland eller fra et andet sted, altså udefra, som er der en dag, som vi gerne vil gerne have noget særligt for, fordi de giver meget omsætning i vores butikker, og fordi vi er den oplevelsesby, vi er. Så skal vi finde nogle modeller, hvor vi kan sammen med vores partnere skabe værdi ved, at vi får alle de her gæster ind. Og det vil sige, at vi er nødt til simpelthen at kigge på, hvad er det for nogle gæster, vi er attraktive overfor, og så arbejde det mest muligt med dem, og så er vi nødt til at glemme en gang imellem, at der faktisk også var måske 2%, som ikke de passer ind i de her kategorier. Men dem kan vi altså ikke bruge så mange ressourcer på, fordi så kan vi jo ikke agere forretningsorienteret. Og det er altså det, vi bliver bedt om i fremtiden. Vi er nødt til at agere som virksomheder forretningsorienteret, og vi er også nødt til at agere forretningsorienteret på vegne af vores destination. Vi skal også tænke, vi tænker hele maskinen, kan man sige, alle produkterne,
er jo en stor forretning. Og det tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi tænker det. Det kan vi ikke forvente, den enkelte hotelejer eller den enkelte attraktionsejer tænker, at de er, hele tiden skal tænke på totalen. Men vi skal tænke på det som en stor maskine, hvor vi skal, levere, hvor vi skal sørge for, at omsætningen den bliver maksimal. Så forbrug. Altså, det handler om, og det, jeg tror, jeg sagde det tidligere, det handler om at fokusere på de gæster, hvor vi har nogle produkter, der er interessant, og så få dem til at forbruge vores område mest muligt. Og når jeg siger forbrug, så mener jeg så også, at de skal lægge nogle penge i kassen. Jeg vil bare sige, det her vi jo, jeg ved ikke, det er med jer to og så mikrofonen, I kan ikke så gode venner med den. Måske er det bare det, I siger, men nej, I siger faktisk, det er meget fornuftigt. Vi har for eksempel fravalgt børnefamilier. Vi kunne lynhurtigt se, at der kunne vi faktisk ikke konkurrere med alle de andre produkter, der var. Campingpladser, feriecentre og så videre. Og vi har ikke fravalgt, sådan vi ikke har hvad skal vi sige, familierum, og rigtig mange af vores steder ligger i nærheden af store turistattraktioner. Vi er nok den, udover LaLandia, har den største overnatningskapacitet i Billund området. Men vi gør faktisk ikke rigtig meget for at kommunikere med dem, fordi hvis ikke du lige ligger i nærheden af en stor turistattraktion, så har vi faktisk ikke ret meget tilbud til børnefamilier. Og det har vi sådan af god grund sagt, at vi kan ikke det hele, vi nødt til at fokusere på det der virkelig har vi har en mulighed for at flytte på, og derfor er det vores core business, det er helt klart parvende børn, og det er på erhvervskunder. Og det synes jeg også, man skal gøre ude i alle turistdestinationer. Og det er det klart, man... Segmentering. Simpelthen. Og man kommer selvfølgelig til at træde på nogle tæer, men det er jo ikke noget at gøre, så har man ingen chance for at få succes. Mm-hmm. Og det er heller ikke tvivl om, at der er rigtig mange af jer, der gør i dagligdagen. Og det bliver jo bare endnu mere udbredt fremadrettet. Ja. Ellers tror jeg heller ikke, man kan få nogle af de partnere, som ligger derude, som har et potentiale for turister til at gå dybere ind i samarbejdet. Super. Det blev også det sidste ord for... Du har måske lige er det et kort spørgsmål, så kan vi måske lige nå. Nej, det er kort. Jeg kunne gerne lige høre, hvad I har et bud på, hvordan vi bliver mere synlige på nettet. Tak før, så er sådan, at som TripAdvisor og alle mulige andre internetportaler, de er ligeglade med, hvor de tager efter. Så vores opgave er jo at blive synlige på det marked, så at vi i det hele taget bliver valgt. Og det er jo en kæmpe opgave at forstå på den måde, at selvom Aarhus og Aalborg, har jeg nu forstået, er nogle verdensbyer, så er de måske ikke hver især store nok til at være synlige globalt på den måde. Det kræver vel nogle samarbejder, enten igennem Visit Danmark eller nogle andre større samarbejder, at blive synlige og attraktive og markedsført over for kunder over hele verden på de store hoteller. Nå, hvis vi skal svare kort på, men Jens, du har lige... En meget hurtig kommentar til det, det er, det handler jo ikke om at være universelt synlig, det handler om at være synlig over for dem, vi gerne vil kommunikere med. Og det er jo det hele ideen er. Vi skal ikke sørge for, at Aarhus, eller Aalborg for den sags skyld, at det er synligt over hele verden, og det bliver brandet over hele verden. Det er jo ikke det, der handler om. Det handler om, at vi bliver brandet i forhold til de målgrupper, vi har besluttet, vi vil arbejde med. Så jeg tror, svaret på spørgsmålet er, find ud af, hvem det er, man helst vil kommunikere med. Hvor er det, de er til stede, når vi taler internet, og så kommunikerer der, og ikke alle mulige andre steder. Hvis du ikke helt, kan du... Det kræver et eller andet sted også, den kunde, som efterspørger dit produkt, at han ved, hvad er. Ja, men en af vejene til at nå direkte ind til kunden, det er for eksempel at samarbejde med nogle af dem, der håndterer mange kunder. Og det kan være nogle internetportaler, som i Jørgens tilfælde, han gerne vil samarbejde med. For vores vedkommende, så er vi i meget, meget tæt dialog med de rederier, der besejler Kattegat, Norge og Sverige. Vi er i meget tæt dialog med flyselskaber, Norwegian, KLM og SAS, som kan flyve gæster til vores område. Og det er jo en måde, hvorpå vi kan geare vores indsats. Vi tænker altid på, hvis vi har 100 kroner at investere i et eller andet projekt på, der skal føre nogle gæster til, er der så nogen, vi kan gå i samarbejde med, der kan hjælpe os med at profilere vores lille by? Fordi jeg er helt enig med Jens i, det giver ikke mening, at vi begynder at lave en eller anden kampagne på Times Square i New York, eller i Brickland, eller hvad ved jeg, fordi man kan slet ikke komme dertil, eller derfra, og så til vores område her. Vi er meget fokuseret på, hvad for nogle markeder, hvad vi arbejder på, og så er det dem, vi lægger alle kræfterne på. I samarbejde med store aktører, der allerede er på de markeder, og som har meget større marketingbudgetter, end dem, som vi kan mønstre. Men må jeg lige spørge, men hvad betyder det for den enkelte aktør? Altså en ting er, at det er mod at have den der slags tanker og planer.
Men altså, hvad betyder det sådan også for den enkelte? Jamen det betyder jo helt banalt, at vi putter de her muligheder ind i vores partnerskabskoncept, og så får de jo ved at tegne et partnerskab hos os og give penge for at være en del af det her, så får de jo mulighed for at være med i den profilering, som vi så stykker sammen på det grundlag her. Jamen jeg vil bare bakke op og så sige, at altså, vi laver ikke noget selv af betydning på eksportmarkedet, medmindre vi laver det sammen med Visa Danmark eller nogle af de store transportører, der er på markedet. Fordi det er der simpelthen ikke kraft nok til at trænge igennem. Og det er der stort set ikke ret mange, der kan. Det kan måske sådan nogen som Lalande og Lego, eller Legoland, og et par enkelte stykker mere. Men det er også det. Ellers så er det samarbejde. Jeg er fuldstændig enig i det, du siger, det skal være samarbejde. Det skal det også være på portaldelen. Og der er man nødt til at arbejde med nogle af de store, selvom... Jeg vil ved med de næste 5 år, Helle, der bliver der også problemer for de store rederier i at sælge andet end lige den der færgebillet der. Man kan sige, hvis vi kigger på de vigtigste marked for Danmark, så er Norge lidt en unik situation, fordi der er ikke nogen bro. Der er ret langt at køre, og så kan du sige, okay, de kan tage et fly, men så er det meget jeres to byer, de skal besøge. Så kommer de ikke rigtig videre derfra. Men kigger vi på Sverige, hvor man kan køre over Storebæltsbroen, hvor man kan sejle, hvor man kan gøre alle mulige andre ting, hvor man også kan flyve, jamen der bliver distributionskanalerne bare spredt ud, så man er tvunget til at lave noget med de store, man kan lide dem eller ej. Og vi kan ikke lide dem, men vi bliver nødt til at lære at elske dem. Og det er både TripAdvisor og alle de andre. Og de er strenge, og de stiller store krav omkring høj proportion, men det er vejen frem. Og der vil jeg også sige til sidst, at jamen, gå sammen og have en chance for at kunne lave nogle større indsatser. Ja, det kan ikke hjælpe noget, som vi for 3-4 år siden lavede et eller andet i Italien sammen med Visa Danmark, og effekten ud af det er 167 kontakter på et eller andet, man har fyret 300.000 af på. Altså de tider, de er bare forbudt. De er slut. Vi er nødt til at bruge de midler samlet set, så vi kan gøre en større indsats, så vi kan få 4.000 kontakter ud af det, der kommer ud af det. If you can't beat them, join them. Simpelthen. Karin, du har en allerede sidste bemærkning. Ja. Det var egentlig en kort bemærkning til dig omkring det der med, hvordan har man vi har i Midtjysk Turisme fået udarbejdet nogle målgruppebeskrivelser i forbindelse med et projekt, der kørte her sidste år, hvor vi har fået beskrevet 24 målgrupper på 4 forskellige markeder. Og der er det egentlig valgt at sige, at vi prøver at gå et spadestik længere ned end hvad kan man sige, de overordnede Visit Danmark målgrupper, som vi kender. Fordi vi mener, at hvis man skal ud på det internationale marked, så er man faktisk nødt til at være meget nicheorienteret frem for at gå ud efter den store brede mængde. Så skal man prøve at gå ind og finde nogle målgrupper, der passer præcis til det produkt, man nu har. Og de målgruppebeskrivelser, det er faktisk tilgængeligt på vores hjemmeside under et punkt, der hedder værktøjer, og så hedder det målgrupper. Og jeg vil også lige sige, at i forhold til Danske Kro Hoteller, der kører vi faktisk et testforløb lige i øjeblikket i samarbejde med de to andre regionale selskaber i Jylland. Danske Kro Hoteller og Visit Danmark, hvor vi prøver at gå ind og påvirke en målgruppe på det tyske marked med henblik på at tage til Danmark på kro- og hotelferien. Og det er vi selvfølgelig meget spændte på, hvilket resultat vi får ud af. Vi har store forventninger til det, og det håber vi også, at det er det, det ender op med. Men nu tester vi det, og de erfaringer, vi samler op, der vil vi selvfølgelig bruge fremadrettet på nogle andre aktiviteter. Og bare lige det, man skal sige med den her segmentering, som vi også meget fokuserer på, det er ikke at sige, den enkelte aktør for mig at se, netop via digitalisering, har også langt flere muligheder end nogensinde før. Altså, det er jo ikke sag for et hotel, der ligger ved Gudenhåen, og lave en meget, meget, meget segmenteret Google AdWords-kampagne, der henvender sig til laksefiskere i Stegsvig for eksempel. Altså, det er jo den mulighed, man har for ganske få ressourcer at ramme meget, meget, meget sygeligst bedst ind i en segmenteret målgruppe. Og det er i hvert fald noget af det, som også kommer af digitalisering, kan man sige. Jeg vil ikke mere. Jeg vil bare sin sidste kommentar. Det var en af jer to kloge mænd, der sagde det faktisk. Det var det der med at begynde at tjene lidt penge på noget af det, vi faktisk laver. Altså de services, vi yder. Det er en god idé. Og det er I også nødt til at tænke på derude. Altså vi er jo den eneste branche, der ikke tager penge for serviceydelser af betydning. Alle tror, at turismeprodukter, overnatningsprodukter, service hos jer og alle mulige andre steder, det skal ikke koste noget. Men vi vil gerne betale 1.500 kr. I timen til en IT-operatør, der skal komme ud og lave vores computer. Vi er bare nødt til at begynde at tage penge for nogle af de services, vi laver i dag, til nogle af vores samarbejdspartnere. Ellers så ender det jo i, at vi ikke tjener nogen penge, og så slutter det. En god tanke at gå til pause på. For det er nemlig, hvad vi skal til nu. Og vi